Velkommen til Esbjerg Festuge. Vi har glædet os i lang tid, og nu er Esbjerg Festuge endelig i gang. Vi kan præsentere ikke mindre end 186 forskellige arrangementer i alle mulige genrer. Fra livemusik til teater og udstillinger, fra rock og pop til sømandssang og klassiske koncerter. Blandt andet med The Rupits, På Slaget 12, Lars Lilholt, Outlandish, Seniordag med blandt andet Kirsten Sigård og Bjørn Tidemand, Opera Gala, Jazz med Kansas City Stompers og Made in Esbjerg, og Christopher, Yuri og Mario og mange flere. Esbjerg Festuge spiller musik, teater og udstiller over hele den indre by. Her på torvet, i musikhuset, på Tobakken, Sydvesten, i kunstnerbyen på Havnen, Underground og mange andre steder. Se det store program på esbjergfestuge.dk og følg os på Facebook. Musikken spiller allerede, og fredagens program er i fuld gang. Men lad os kigge på i morgen lørdag. Allerede kl. 15 kan du synge med på klassikere leveret af musikleverandørerne. Lokale musikere, der til dagligt spiller med i blandt andet Creedence Tribute, Festorkestret og Pure Divas. Klokken 20 spiller Rock Colored, et lokalt band med udgangspunkt i konservatoriet. Her får I hits fra Pink, 1-2, Sanne, Katy Perry og mange flere. Og lørdagens program på Torvescenen sluttes med danske Car Park North. Save Me From Myself og Transparent Glass Like er blot to hits fra spillelisten. Glæd dig til Car Park North i morgen på Torvescenen. Søndag præsenterer Sydvesten Fransk Hyggecafé med Rosimante. Det starter kl. 10.30 på Sydvesten, som du finder nede ved havnen. Mandag spiller musikken flere steder i byen, blandt andet her på torvet fra kl. 17.45 til 22, hvor MGK-eleverne giver koncert. MGK eller Musikalsk Grundkursus for Unge, der gerne vil en fremtid med musikken. Mange bruger MGK som springbræt til konservatoriet og til et liv som professionel musiker. Mød blandt andet Tøffelheltene. Bag Esbjerg Museum spiller Skarntyden årets festspil Den Politiske Kandestøber. Forestillingen starter kl. 19. Klokken 19.30 spiller en af 90'ernes største danske navne i musikhuset, Sko og Torp med band. Kom og oplev en stribe af deres hits, som On a Long Lonely Night. Og i børnenes tegn med en hel dag på torvet. Oplev Cirkus Aroma, Speedcats fodboldmål og meget mere. Dagen laves i samarbejde med Falk og politi, så torvet får besøg af brand- og politibiler. Hoppepuder og underholdning i topklasse. Løjerne starter kl. 10 og fortsætter til kl. 15. Thank you.
På Torvscenen er der live musik allerede fra kl. 17. I løbet af aftenen kan du opleve Martin Lau Quartet, My Dearest, Anne Lodgy og Who is Louie. Alle bands er her fra Esbjerg og er tilknyttet Musikkonservatoriets MGK-hold. Onsdag er traditionen for dagen Opera Gala. Torvet er rammen, kærligheden er temaet, og Susanne Elmark og Lars Møller, sopran og tenor. Sammen med Esbjerg Ensemblet giver de en uforglemmelig koncert med musik fra blandt andet Barberen i Sevilla. Koncerten foregår på torvet onsdag kl. 19. Torsdag starter Made in Esbjerg Festivalen igen på Tobakken, og denne gang med tung metal på programmet. Og i Musikhuset er der dobbelt koncert med Junker og Pigerne Liv og Pil. Torvet kommer onkel Christian forbi, og du skal synge med. Oplev hele Danmarks Lars Lilholt sammen med Copenhagen Drummers i en fantastisk medrivende koncert med alle de kendte fra Lilholts repertoire. Da synge med garanti. Begynder musikken her på torvet kl. 14 med musik for de mindste. Her spiller Krummeklub-bandet. Kl. 15 er scenen fyldt med livsglæde. Her er der nemlig gospelkoncert med West Coast Gospel Voices. Her i en optagelse sammen med Queen-orkestret af Kind of Magic. Stiller West Coast Gospel Voices sammen med gæstesolister, nogle af Esbjergs allerbedste sangere, Jonas Renbo, Rikke Eholm, Silje Holtan og Signe Juhl. Oplev dem fredag kl. 15 her på Torvscenen. Made in Esbjerg Festivalen fortsætter. I aften med blandt andet Killer Mensch, der jo for nylig fik store roser for deres åbningskoncert på Orange Scene på Roskilde. Killer Mensch er Esbjergs største navn PT. Oplev dem til Made in Esbjerg på Tobakken fredag. Tilbage på torvet kl. 18.30. Her begynder Music for Free med nogle af de hotteste navne på hitlisterne, når Skala FM præsenterer blandt andet Line og Pau, Ankerstjerne, Svendstrup og Vendelbo og Outlandish.
can feel that our love is fading out, out of touch. Oh oh. El DJ, come to Benzema. Voy yo que mi dai la guitarra. Come look, gima, gima. El DJ, come to Benzema. Alt føles som tom gang, jeg rykker ikke. Parkeringspladsen, den er stadig tom. Så jeg henter en omgang og tømmer flasken. For her på pladsen vil jeg falde om. Lørdag er finaledagen i Esbjerg Festuge. Et spændende arrangement løber af stablen kl. 10 på huset ved siden af hovedbiblioteket. Musik og sportevent. DJ spiller op til forskellige sportsaktiviteter som basketball og streetfodbold. Torvet afvikles den store promenadekoncert kl. 14 med Esbjerg Ungdoms Symfoniorkester. Alle publikummer, der kommer med festlig hat, får gratis champagne. Tobakken er igen rammen om Made in Esbjerg med rock på programmet. Lokal rock selvfølgelig. Musikken starter igen på torvet kl. 19.30 med bandet Superspark. Popsange, fængende melodier og omkvæd er opskriften fra det aarhusianske band. Som er sat 10.000 tanker burde gå min vej. Men du gør det ikke let for mig. Jeg vil ikke være alene nu i nat. Ikke sikker på det sidste punkt som er sat 10.000 tanker burde gå min vej. Ja, du gør det ikke let for mig. Klokken 21.30 går en af 70'ernes helt store glamnavne på scenen. Med falsetstemmer synger de sig gennem alle deres kendte hits, The Rubits. Håret er blevet tyndere, men stemmerne er stadig lige så høje. Festuge afsluttes musikalsk med en af Esbjergs flagskibe, nemlig Queen-bandet A Kind of Magic. Kom og vær med til den helt store finale med We Will Rock You og We Are The Champions, og selvfølgelig det store festfyrværkeri. Festugen er ikke helt slut med dette. Søndag afholdes den store kirkekoncert med Immortal Bach Ensemble i Vor Frelsers Kirke. En smuk afslutning med en af kirkemusikkens absolut mest betydningsfulde værker, nemlig Bachs messe i H-mol. Solister er Ingeborg Danshaupt og Trine W. Lund. Koncerten starter kl. 19.30. Billetprisen er 200 kroner. Børn og pensionister halv pris. På gensyn i Esbjerg Festuge.